Det, jeg godt kan lide ved at være leder, det er det, jeg kalder retten og pligten til initiativet. Ledelse for mig er et værktøj. Et værktøj til at få gennemført de ting, som jeg har sat mig for, der skal gennemføres. Og det har jeg behov for andre mennesker til at hjælpe mig med. Og mit lederskab går i høj grad ud på at få andre mennesker til at få sat tempo på nogle bestemte begivenheder, for at vi kan opnå de mål, som vi har sat. GomSpace er en meget specialiseret virksomhed. Vi laver elektronik, som sendes i kredsløb omkring jordkloden. Små nanosatellitter, som koster måske kun en tusindel af det konventionelle satellitter, de koster. Og vi har meget intelligente og meget højt uddannede mennesker i virksomheden, og de kræver at forstå, hvad det drejer sig om. De kræver at forstå, hvor virksomheden den vil hen. De har også en forventning til, at man som leder har en faglig viden om de ting, man er med at gøre, og det virksomheden den arbejder på. Så her, det er fejlen på satellitten, så engang. Det at leve sådan en virksomhed som GomSpace kræver, at man er meget synlig i sin ledelse og meget kommunikerende i sin ledelse. Det kræver også, at man har en god kundekontakt både i indland og i udland. Så det er et meget bredt spektrum, man skal være engageret i for at leve sådan en virksomhed her. Vi vokser ekstremt meget, over 70% om året, som det er i øjeblikket. Det betyder, at for hver år, så har vi faktisk en ny virksomhed. Vi får masser af nye medarbejdere hele tiden. Vi skal kunne tiltrække gode medarbejdere. Vi skal sætte det hele i scene, få engageret folk i virksomheden. Det er ekstremt spændende. Jeg udøver ledelse i praksis på den måde, jeg prøver på at forstå, hvad det er, der driver de mennesker, der er omkring mig. Hvad det er, der trigger dem. Hvad det er for nogle ting, som man tænder på, kan man sige. Jeg kan ikke lide ordet medarbejdere. Jeg kan specielt ikke lide sætningen mine medarbejdere. Altså alle de mennesker, der ser herinde, det er frie individuelle mennesker. Og vi er her for at nå et mål. Vi er her ikke for at opretholde en organisation. Når man på den måde tager udgangspunkt i, hvad det er, der trigger de enkelte mennesker, så vil helheden blive mere end bare de enkelte personer. Fordi så begynder man at bidrage selv. Så derfor er det individuelle mennesker, som ser herude, og som selv skal være med til at finde vej, hvad det er, de vil med at være her i virksomheden. Det gør det meget, meget stærkere. Jeg er vel i høj grad en forandringsleder. Jeg trives i det entreprenante miljø, og jeg er måske også selv entreprenør grundlæggende, når det kommer til stykket. Når man bygger ting fra starten, så er der store forandringer involveret i det. Og den type ledelse, der ligger op i det, det er den, jeg trives bedst i. Hvor der er ting på spil, hvor der er store forandringer, der skal ske. Det at vinde prisen som årets leder er helt fantastisk. Jeg har aldrig troet, at jeg ville komme i den situation, at det kunne ske for mig.